Kronprinsesse Mary var i rigtig godt selskab, da hun var på byvandring i Næstved. Først og fremmest så havde hun selskab af en masse glade 7. klasse elever fra Lille Næstved Skole. Og så var hun i selskab med undervisningsminister Christine Antorini, som vi fik en snak med efter dagens arrangement. Vi fejrer skolens 200-års fødselsdag. I 1814 der fik alle børn ikke bare ret til, men pligt til at få undervisning. Og det var en kæmpe gave, fordi det betød, uanset om man var fattig eller rig, både på landet eller i byen, så havde man ret og pligt til undervisning. Og hvilken betydning gør det, eller har det gjort her i dag, at kronprinsesse Mary har været med til den her byvandring? Det er en utrolig vigtig begivenhed, og ved at kronprinsessen har deltaget, så markerer det jo også, at det her det er jo en samfundsinstitution. Det er noget fællesskab, som vi alle sammen kender til. Det er jo alle skoler, der har 200 års jubilæum i dag. Og det er vigtigt, at vi bruger både fortiden til også at sige, hvad er fremtidens skole, og det har kronprinsessen været med til at klaste glans over fællesskabets skole.